Hej så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag har jeg lavet en top 10 over de bedste raketter til prisen efter min mening. Og lad os bare komme direkte i gang. Nu har T. Hansen ikke deres tilbud mere, når den her video kommer ud, altså efter jul. Så priserne er altså de her 20% højere, end de var før jul. Men det er stadig nogle okay tilbud, dem jeg viser her fra T. Hansen. Men ja, så lad os bare komme i gang. Så her til at starte med, der har vi Sneflug cylinderraketterne. 4 stykker for 299 kroner. Det er nogle rigtig flotte raketter. De er dog lidt dyre, men det er altså nogle lidt mere specielle raketter, som man ikke rigtig finder andre steder. Jeg kan se her på videoen, at det er altså en ret flot raket og nogle gode effekter, den har. Se der, det er altså, jeg synes altså, den er rigtig pæn. Det er også en fin raket i virkeligheden. Men ja, så lad os bare komme hen til 9. pladsen, som er Zink-raketterne. De er lidt dyre, det er derfor de er så højt op her på listen, men de, eller langt nede kan man sige, men de er ekstremt flotte. De hænger virkelig lang tid på i luften, og så har de altså også et rimelig godt brag. Og det er altså med metalmotor, så det er altså ret fedt også. Men ja, det er tyske raketter, som ikke rigtig fås i bedre kvalitet her i Danmark. Men ja, de er også rigtig pæne. Nu videoen, jeg tror det er en ny video den her. Den video der lå her før, den var ikke særlig god. Men nej, jeg tror ikke det er den nye den her. Men ja, det er nogle ekstremt flotte raketter, og de holder virkelig lang tid op på himlen. Så det er i hvert fald helt klart en anbefaling. Den kan man sagtens få for omkring 300 kroner for de her 5 stykker. Så har vi det næste sortiment her fra First Class, som altså er 5 raketter for 249 kroner. Det er altså 2 tomme guldraketter med 225 gram i alt, og der er 5 stykker. Og det er altså nogle ret pæne raketter. De er dog lidt dyre, men de er altså også rigtig fine, som man kan se her på videoen. Det er altså nogle flotte raketter, når man, det er altså nogle, man sagtens skal bruge til kl. 12. Nu er de ikke max loaded, men de er tæt på, jeg tror der er en 50-60 gram i eller sådan noget. De er i hvert fald rigtig flotte. Det kan i hvert fald helt klart anbefales, så det er også fra First Class, så kvaliteten er i hvert fald i år. Ja, det var 7. pladsen. Så lad os komme videre til, eller det er faktisk 8. pladsen, så lad os komme videre til 7. pladsen. Som er altså det her Måne raketsortiment fra T. Hansen. Til 349 uden de her 20% efter jul, så er det altså stadig et okay sortiment. Jeg vil sige, det er nok bedre at købe det inden jul, fordi det bliver lidt dyrt herefter, men ja, det er lidt et spørgsmål, om det her skulle være forrest, eller om måneraket skulle være forrest her, men jeg valgte at sætte måneraket forrest, fordi der er nok flest, der køber dem her, tænker jeg også, fordi der er flere raketter i. Der får man altså de her stjerneregn, som altså er noget pænere end himmelbjerget. Det er selvfølgelig også dobbelt så dyre, men de er altså noget pænere. Og så har vi Equator, som egentlig er nogle ganske fine små raketter, som man egentlig bare kan fyre af. Så er der en af de her Ocean her, som egentlig bare er, ja, det er lidt nogle lorteraketter, men de er i hvert fald med. Og der er 434 gram i. Det er altså nogle fine raketter til prisen også. Så har vi Dr. No, en kl. 12 raket fra First Class. Det er altså med, jeg tror den er max loaded, eller så er det der omkring i hvert fald. Der er vist, den koster 50 kroner stykket, og det er vist en guldraket. Der er desværre ikke en video her, men det er også en rigtig fin raket. Så ja, den kan i hvert fald have helt klart anbefales. Det er en 6. plads. Så kommer vi til 5. pladsen, som er Equator-sortimentet uden de andre raketter. Det er altså de her 6 stykker Equator-raketter med 72 gram i. Det er altså også nogle fine raketter, som har det her crackling og noget. Ja, det er sådan lidt guldeffekt-agtigt noget. Men ja, de er rigtig fine og bare skyde af op mod kl. 12 selvfølgelig. Det er i hvert fald helt klart også en anbefaling. Det er derfor, de tager 5. pladsen her. Så har vi det næste sortiment, som er Fireball kugleraket sortiment. 10 stykker. Der er nogle forskellige størrelser, og der er 409 gram i. Så det er altså over 2 gram krudt per krone. Så det er altså også rigtig godt for nogle raketter. Og der er de her 2 store, som man sagtens skal bruge til kl. 12, og så er det de lidt mindre, man kan bruge hen ad dagen. Og de 4 mindste her, de minder rigtig meget om himmelbjerget, som også kommer her på listen senere, men det er altså også nogle rigtig fine raketter. Jeg håber, de har fået styr på effekterne i år, da de ikke var særlig gode sidste år. Så jeg må håbe, de er bedre i år. Men ja, det er i hvert fald nogle rigtig fine raketter. Både og if de har lavet dem om, kan man sige det. Man må håbe, de har lavet dem om. Ellers så er de lidt, så vil jeg sige, så er det bedre at købe 2 himmelbjerget eller det her måneraket sortiment.
ja, det er lidt svært at sige. Men hvis man er heldig, så får man de nye, og hvis man er uheldig, så får man de gamle. Så det er lidt et risk at tage, når man køber dem. Og så har vi de her Aalborg cylinderraketter fra Krudt Deluxe til 25 kroner stykket, hvis man køber 4. Det er altså en rigtig pæn kl. 12 raket med 2 effekter, både lilla og sølv. Det er altså, den springer rigtig flot på himlen, og det er altså også en rigtig fin raket, specielt de her 25 kroner. Den kan i hvert fald helt klart anbefales. Jeg kan også se her, det er altså virkelig en flot eksplosion, den laver. Der kommer også den lilla effekt der. Ja, det er i hvert fald helt klart en anbefaling. Det er altså virkelig en flot raket. Det er derfor, den tager 3. pladsen her. Så har vi den næste, som er også en cylinderraket fra EFRAC. Den har 70 gram, den her den har 60 gram. Så den er lige en lille bitte smule større. Den er også lidt mere egnet til kl. 12, den er selvfølgelig også, men den her er endnu større. Men den har kun den her guldeffekt, som altså også er rigtig pæn. Ja, den er i hvert fald også rigtig fin. Det er også en klar anbefaling. Den koster også kun 25 kroner, hvis man køber 4 af dem. Det er altså rigtig skarp pris, må man sige. Og så har vi selvfølgelig førstepladsen, som I nok havde gættet. Det er altså Himmelbjerget. Det er de her 10 raketter for 109 kroner. Der er lige præcis 230 gram i, og de er altså rigtig pæne, og nogle raketter, man sagtens skal bruge til det hele. Det er i hvert fald helt klart nogle raketter, man skal have, hvis man kommer forbi Harald Nyborg. Man kan ikke tage forbi Harald Nyborg uden at købe dem her, må man sige. Det er altså virkelig alle pengene værd. 10 raketter til 109 kroner, det er der ikke andre steder, der slår. Det er der altså ikke. Det er virkelig en god pris. Så ja, det var den her top 10 liste over de bedste raketter til prisen. Jeg håber, I nød videoen, og jeg håber, I selv får købt noget godt fyrværkeri. Og så ses vi altså i næste video. Hej.